Det har været en fornøjelse at være her på Høje Taastrup Privatskole. Og især fordi vi kunne starte med at få lidt sved på panden, og jeg mødte jo simpelthen børn, der bare sprudlede af energi. Så lige fra opvarmningen hernede i skolegården til løbeturen, så var der fuld fart på, og det er dejligt at være sammen med børn, som man kan mærke har det godt og er i godt humør og trives. Jeg synes, det er tydeligt, at der er et stærkt fællesskab her på skolen, at lærerne kender eleverne på kryds og tværs, både dem, de har og dem, de ikke har. Jeg havde en oplevelse med en elev, som sagde, at til forskel fra andre skoler, hun havde gået på, så her var læreren ikke bare en lærer, men også en ven, fordi der var tid til at interessere sig for, hvordan det gik, også når timen var slut. Og det tror jeg er vigtigt for, at eleverne trives, og derfor er det rigtig positivt. Det går rigtig godt. Vi har løbt ned på vores skole ned her med Takkemosen. Og så har vi haft Morten Østergaard med her. Det har været virkelig godt. Det har været en sjov dag. Og så har vi fået frugt og jus. Virkelig godt. Jeg synes, at det er sjovt at have motionsdag, fordi man bevæger sig, og det gør man jo ikke altid. Og det var sjovt at løbe med Morten Østergaard. Morten Østergaard har været ude at løbe med os, og vi er også lige kommet. Vi har motionsdag i dag. Det var rigtig sjovt at sådan være her og være sammen med sine kammerater. Man er jo ikke så meget i frikvartererne,